Men det er jo også næsten det samme med sprog. Vi forsøger at snakke vældig langsomt. Og tak fordi vi må optræde på denne her fantastisk flotte skole, vi kommer til. Nej, hvor er det en flot skole. Vi håber, det er lige så godt at gå her på skolen, som det er at komme til. Den er virkelig fantastisk. Det, som der skal være vidne til de næste 45 minutter, er en a cappella-koncert. Og det betyder, at vi har ingen instrumenter med på scenen. Vi har bare os selv, vores stemmer og vores mikrofoner, og ikke andet. Der er ikke noget, der spiller i vores ører, der er ikke noget snyd. Til gengæld så forsøger vi at efterligne forskellige instrumenter med stemmen. Det kan være bas, trommer, guitar, trompeter, kanskje. I virkeligheden så er det bare fantasien, som sætter grænsen, når man arbejder med stemmen. Vi skal nok berette mye mere om det, men først så synger vi lige en låt mere. Og til den her sang, der må vi have alle datter til at synge med. Så vi laver lige en lille opvarmningsøvelse med stemmen. Datter skal bare synge præcis det samme som jeg. Er datter klar?